Vi læser faktisk aldrig nogen action. Velkommen til Spillerfield. Vi læser manuskripter. Også en smule fanfiction. Og Jannik har to hænder. Og Jan sidder overfor mig lige nu, og vi er klar til endnu en gang at byde velkommen til vores lille podcast her, der hedder Spillerfilm. Yes. Hvor vi læser fanfiction, noveller, manuskripter, alt muligt, som vi finder på nettet. Og som man kan sende til os, hvis man skriver til os på vores e-mail, der hedder spillerfilm@gmail.com. Ja. Og på Facebook kan man også skrive til os, hvis man sidder på et eller andet, som kan være fedt at få læst højt. Eller hvis I har fundet noget, som vi synes, vi skal læse. Ja. Det er også meget velkommen til. Det er også fedt. Vi har faktisk aldrig rigtig læst noget action, sådan... Nej, det har vi faktisk ikke. Men det har jeg heller ikke rigtig lyst til. Jo, vi har da læst lidt nogle action-packed ting. Der er sådan noget, hvor der er nu, der vi læste... Der var det der Marco Polo, hvordan vi blev kørt ned. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Der var Marco Polo, hvordan vi blev kørt ned, ja. Så har vi været i krig i Eternal. Ja. Og vi har... Vi har også været i krig på øen. Ja, øen var vi også i krig. Ja. Vi har også været i krig med, da vi havde besøg af Charter. Det er rigtigt, ja. Der var vi også i krig. Og Samson, ikke Samson og Sally... Theodor og Sally. Ja, det er det. Har vi også. Der har sgu da været masser af action, mand. Okay. Jeg havde godt tænkt mig sådan noget agent motorcykel action. Ja, det er rigtigt. Det kunne være fedt. Nå, either way, det er sommer. Summer of Love. Yes. Hedebølge 2018. Ja, lige nu. Ikke nødvendigvis, hvor det udkommer det her. Jo, det tror jeg, det har jeg hørt. Det fortsætter lang tid. Altså sådan, inden sommer. Indtil oktober næste år, skulle det være. Okay, det er lang tid. Ja, det er det sidste, jeg har hørt. Det bliver 58 grader. Ved jul. I overmorgen. Ved jul. Varm jul. Ja, og det er Summer of Love, og så derfor så læser vi kærlighedshistorier lige nu. Vi har nemlig fundet en lille bitte historie, som vi glæder os rigtig meget til at læse, der hedder Falsk Kærlighed. Ja. Og vil du fortælle lidt om den, Jan? Ja, det kan jeg godt. Nu er jeg lige gået væk fra spisesedlen, men jeg kan da lige, ja. Der står i spisetingen i appetitvækkeren, der står, du bliver nødt til at vælge mig eller chili, sagde Sasha. Han forlod rummet. Hun kiggede dystert på mig. Han vælger mig med sikkerhed, sagde Sasha så. Det der er en historie om en pige ved navn Chili, som tror, hun er kærester med Jonas. Men hvad nu? Læs for at finde ud af, om Chili er kærester med Jonas. Ja. Det står der. Læs for at finde ud af, om Chili er kærester med Jonas. Så det er vel det, og det kunne vi simpelthen ikke. Det kunne jeg ikke. Det skal jeg vide. Til, det skal jeg vide. Lige nu, om Chili hun er kærester med Jonas eller ej. Jeg har sat gode penge på det lort. Så skal vi ikke bare kaste os ud i det, Jan? Jo. Lad os komme i gang lige med det samme. Historien hedder Falsk Kærlighed, og vi er fucking klar. Kom så. Vil du starte? Ja. Første kapitel, Jan. Kan vi lidt? Festen. I'm blue, down, de, down, down, I'm blue, down, down, I'm okay. Jeg var blevet inviteret til Jonas' fest. Jonas var den populære dreng på skolen. Han gik i min klasse. Alle var vildt forelsket i ham, inklusivt mig. Jeg havde taget min stamme mørkerøde kjole på, og de nyeste nylonstrømpebukser på, jeg havde. Nylonstrømpebukser. Nylonstrømpebukser. Det er ikke nylonstrømper. Det er nylonstrømpebukser. I hendes fantasi, der er det strømpebukser. Ja, nylon. Af nylon. Af nylon. Jeg havde taget min kjole på, og de nyeste nylonstrømpebukser på, jeg havde. Ja. Jeg havde taget min ekstremt høje, højhælede sko på. Ekstremt høje, højhælede sko. Stærkt. Ekstremt højhælede. Bare for at se godt ud. Jeg plejede ikke at se så pæn ud, og jeg havde ikke haft så høje, højhælede sko på før. Det er tæt op, Jan. Ja. Hun falder. Ja. Lægen sagde, jeg ikke ville komme til at gå igen. Ja. Det bliver sådan noget. Ja, præcis. Da jeg kom ind i Jonas' stue, hvor festen var, dunkede musikken i min øre. Det var min yndlingssang. Jeg dansede. Så kom Emilie, den populære pige, hen til mig for at tage et selfie. Da jeg så på mig selv på telefonen, lignede jeg en most banan. Min mascara var løbet, og resten af min makeup var tværet ud hele fjeset. Hvordan er det, fordi hun har danset? Hvordan er det sket? Hun har danset for meget. Ja, det er nok det. Hun har danset og grædt. Jeg har fortalt dig om dengang jeg kørte forbi sådan en hernede lige ved siden af hvor vi opsatte det her, der ligger der en politigård. Ja. Og så kørte jeg forbi omkring jul på et tidspunkt. Ja. Hvor de holdt julefrokost op på nyheds, så hørte jeg I'm Blue. Åh, siger fucking det. Altså politiet. Ja. Oh, det er nice. Ja, ja, det er grineren. Fedt at de gør det. Det er nice du nu. Ja. Da jeg kom ind, nå det har jeg læst. Jeg spændede ud på WC'et og stillede mig foran det kæmpe spejl. Kæmpe spejl. Jeg vaskede den gamle mascara og det andet sminke af og lagde noget nyt på. Ja. WC håndtaget blev taget i. Altså den, der skyller ud. Ja, den skyller ud. Gider du lige? Nå, jeg havde ikke set, du sad der. Jonas åbnede døren. Jeg lavede som ingenting for at spille sej. Han kom over til mig. Vi kiggede på hinanden i det store spejl. Han kom helt tæt på, og så lagde han en arm om min skulder. Jeg kunne dufte ham. Han duftede virkelig godt. Nå, shit, man. Nå, det er god Jonas, det der.
Efter de havde stået lidt sådan, tog han armen til sig for at rode sin lomme. Han fiskede en venindehalskæde op af lommen. Han holdt den op foran mig og sagde, det er en kærestehalskæde, og jeg har den anden del. Han klikkede den rundt om min hals og gav mig et kys på kinden og gik ud i stuen, hvor festen stadig var i gang. Okay. Kapitel 2. Halskæden. Jeg synes, det er hissigt. Altså, det er smart af ham her fyren, at han sådan, han har købt en venindehalskæde, og så siger han bare, det er en kærestehalskæde. Ja. Nej. Han tog en venindehalskæde op. Ja, præcis. Det her, det er en kærestehalskæde. Fuck, man, vi er kærester. Aha. Jeg troede bare, vi var veninder. Åh, han har blæst min hjerne ud. Efter Jonas' kys var jeg helt mundlam. Jeg pakkede min makeup ned. Jeg pakkede mit makeup ned i min taske og listede ud i festen igen. Alle dansede vildt. Jeg kunne se, at Jonas dansede med Sasha. Jeg regner med Jonas, så jeg var ikke bange for, at han havde lavet over for mig, og han i virkeligheden var kærester med Sasha. Hey Jonas! Helt ærligt! Du har lige sagt, vi var kærester. Men Sasha, hun har fået den anden halvdel af halskæden nu. Fuck, jeg er kæreste med Sasha nu. Hvad gør vi? Fuck, det eskalerer det her. Jeg cyklede hjem. Jeg kunne mærke, at min kærestehalskæde hænger om min hals. Hvis jeg mistede den, ville det være, som om at verden gik under og blev sort. Og så ville jeg miste alt, ink Jonas. Altså inklusiv Jonas. Okay, der er meget på spil allerede. Ja, præcis. Hvis hun taber halskæden, så er de jo ikke kæreste med. Nej, præcis. Hun har jo ikke noget bevismateriale. Er vi kærester? Bevis det. Hej Jonas, det er super dejligt, at vi er kærester. Vi er kærester. Jo, det er vi. Har du noget bevis på det? Ja, præcis. Jeg har den her halskede, der passer sammen med den halskede, du har på. Jeg har ikke nogen halskede på. Da jeg skulle sove, hang jeg halskeden ind i mit klædeskab. Hvilken er det sikreste sted på mit værelse? Det er det sikreste sted. Mit klædeskab er det sikreste sted. Det er der, jeg gemmer mig for. Det er det eneste sted, min fulde far, han ikke kommer og stjæler mine ting. Så jeg lagde mig trygt til at sove. Ind i skabet. Morgenen efter var jeg død hammerne træt. Jeg skulle i skole. Jeg ville tage halskeden på, men den var der ikke. Jeg skreg. Min mor kom løbende op ad trapperne. Hun havde halskeden på. Hun var kæreste med Jonas. Aha! Det kan nok lære dig at tage den af, hva'? Hvor har du fået den her medaljon fra? Nene har fået vindet af Jonas. Hvad har du fået for den? Hvad har du gjort for den? Man får da ikke bare... Ved du hvad, jeg synes, at du skal finde Jonas, og så give ham den her medaljon tilbage. Jamen, han er flyttet i USA. Det kan jeg. Åh, ja. Det kan være, vi skal læse det i manus. Ja, det er godt. Min mor kom løbende op ad trapperne. Hvad sker der her? Jeg ville ikke fortælle hende, at jeg havde fået en kærestehalskæde af Jonas, så jeg løg og sagde, varmer min stemme op til musik, som er det første fag i skolen. Perfect lie, Chili. Godt lavet. Hun himlede med øjnene og gik. Moren var sådan, fucking Chili. Stupid kid. Hvor fanden er også en så dum navn? Jeg kiggede på mine fødder, og der var min halskæde. Jeg tog den på, og det føltes fantastisk. Mine fødder, kæreste min. I skolen kunne jeg ikke lade mig at kigge på Jonas hele tiden. Jeg koncentrerede mig kun om ham, så jeg hørte ikke Liana, vores fransklærer, sige... En fransk accent, Jan. Hvordan er du, den er? Den er... Tydeligere. Vil du være syd og svarte på min spørgsmål, der står på tavlen? Alle grinede, fordi jeg ikke hørte det. Stupid Chili. Fucking bitch. Min sidemarker prikkede til mig, så jeg vågnede fra min Jonas-drøm. Vågnede, VO. Jeg svarede ikke. Men jeg fik derimod en seddel med hjem, hvor der stod, Chili har ikke fokuseret i fransktimen. Venligst have en snak med hende. Hun er ikke fokuseret i fransktimen. Venligst have en snak med hende. Da vi havde fået fri kryllet jeg sædlen sammen og smed den ud. Det var sjovt, fordi det tænkte jeg, at det ville være en oplagt løsning på problemet. Ja. Når man får en sædlen med, så tag lige snak med hende. Har du snakket med dine forældre? Ja, det har jeg. Har du noget bevis på det? Ja. Der er den her, jeg har snakket med mine forældre, halskæde. Ja, præcis. Kan du ikke se, den er knækket over? De har den anden halv. Det er fordi, vi snakker sammen. Sakræble. Sakræble. Mært. Jeg skal nok på dig. Og smed den ud. Jonas stod og snakkede med Sasha. Shit. Jeg gik over til ham og spurgte ham, hvad han lavede. Han svarede, jeg snakker med Sasha. Jeg himlede med øjnene og gik over til slikbutikken. Det er godt. Ja, det skal da være godt. Jeg skal lære det her. Hvad klasse går de i? Hvis man er fra fransk, så går man vel i sådan i 6. 7. ikke? Jo, det vil gøre det ud fra. Vi har ikke fået at vide, hvad klasse hun går i, vel? Nej. Nej. Så er det dig. Men de er til fest, ikke? Jo, men det kan godt være en sodavandsdisco.
Ja, ja, det er fordi, hun er stiv. Hun var ude og kaste op eller noget. Lad os sige, hun er 13. Ja. Min aften. Jeg åbnede døren ind til slikbutikken. Min aften. Det her er min aften. Ja, præcis. Jeg er 13, og det her er min aften. Det er min aften. Det er mit liv, og det er min aften. Jeg åbnede døren ind til slikbutikken. Mm. Der var børn overalt. Okay, så er hun i hvert fald 13. Ja. Åh, der er børn. Jeg greb en pose og gik ned i enden af butikken. Der var alt mit yndlingsslik. Jeg tog 10 lakridser, parentes de stærke, og 10 labralaver og 12 store vingummier. Jeg gik ned i køen. Der var mindst 20 før mig. Fuck, mange mennesker. Det tog mig cirka... Okay, det var mig. Det tog mig cirka et kvarter, før jeg havde betalt. Det havde kostet mig 50 kroner. Det havde kostet mig 50 kroner. Sådan har det også noget nede at handle. Ja, det havde kostet mig... Ja, det havde kostet mig 120 kroner. Jeg lige været nede at handle. Det har kostet mig 120 kroner. Men okay, 10, altså hun har fået 32 stykker slik for 50 kroner. Ja. Det er satme dyrt. Ja, det er dyrt. Men mindre ved at gå store, de der vingummier. Ej, det er svært. 12 store vingummier, de kan jo... På vej hjem spiste jeg nok 10 stykker slik. Ja. Da jeg kom hjem, satte jeg mig i sofaen for at se Zombies vs. Skeletons. Den er vildt god. Da der var gået et kvarter, fandt jeg ud af, at jeg ikke havde fået aftensmad. Jeg ringede til en pizzamand og bestilte en pizza. Efter 28 minutter kom den til døren. Jeg tror her, at der er måske en forfatter, der bringer sådan hendes egen virkelighed ind i historien. Ja. For det bliver lige pludselig lidt... hurtigt superspecifikt. Mm. Mor og far, må jeg godt bestille pizza i aften? Ja. Det er fordi, jeg er ved at researche til en ny fortælling. Ja, præcis. Jeg har brug for sådan en ret specifikt mængde tid, det tager om for en pizza. Ja, det er fordi, jeg vil gerne have, det er realistisk. Hvad? Susan, kan du ikke bare skrive 28 minutter? Jo. Jo. Det kan jeg godt. Da jeg havde spist den, var filmen næsten færdig, og jeg havde kun 7 stykker slik tilbage. Åh oh, nej. Jeg spiste dem, og så var filmen slut. Ja. Jeg gjorde mig klar til at gå i seng. Jeg hang min halskæde ind i mit skab og lagde mig trygt til at sove. Jeg kan sagtens følge den her situation, hvor man har en pose slik, og man sidder og ser en film. Ja. Så kigger man ned, som sådan, okay, der er ikke sådan meget slik tilbage. Så spiser man det slik, og så kigger man op, og så er filmen slut. Ja, det er rigtigt. Jeg kan sagtens følge, hvad der foregår. Næste kapitel. Skoledagen. Jeg havde drømt om Jonas med sikkerhed sele på. Med sikkerhed. Hvad fanden står der? Jeg havde drømt om Jonas med sikkerhed. Med sikkerhed. Hvad fanden du siger? Jeg havde drømt om ham med sikkerhed. Jeg havde taget tøj på og gjort mig klar til at gå i skole, og nu stod jeg ventet på bussen. Det regnede. Styrt regnede. Jeg havde ikke paraply med, så jeg nåede at blive drivvåd, inden bussen kom. Og da den endelig kom, var der ingen siddepladser, så jeg måtte stå op hele turen. Dagen var vildt kedelig, bortset fra, at der kom en ny pige ved navn Karoline. Jeg blev vildt gode venner. Jeg blev vildt gode venner. Udover at hun kom. Jeg gav mig selv en venindehalskæde. Ja, præcis. Og lagde den anden halvdel i hendes taske, uden hun lagde mærke til det. Nu er vi bedste venner. Udover at hun kom, fik vi også at vide, at vi i næste uge skulle på lejretur. Fedt. Vi skulle ud og bade, sove i telt, springe fra klipper og meget mere. Åh, de har sådan en ung, frisk... I skal ud og bade, sove i telt, springe fra klipper og meget mere. Mig og Karoline hang ud hele dagen. Vi blev bedste venner. Hun var så sød. Så er der en kommentar hernede fra 5. maj 2015, ja. Hvor kaninen Super Sarah, hun skriver, godt kapitel. Ja, det var også et rigtig godt kapitel. Ja, præcis. Der var næsten 3 sætninger. Det var lidt kort, men det var fandme godt. Ja, præcis. Det var fandme intens. Short and sweet. It's you, Jan. Yes. Første dag i ferien. Mig og Karoline kørte sammen til lejreturen. Altså er lejreturen ferien nu? Det er åbenbart. Okay. Hun tror bare, at de bare skal ned. Det er jo en del af deres læring. Ja, præcis. Det ved hun ikke. At opleve noget. Hun var den eneste, jeg stolede på, så jeg havde selvfølgelig fortalt hende alt om Jonas. Du er den eneste, jeg stoler på. Okay. Nu skal du vide alt om Jonas. Han er brun hår. Okay, han er brune øjne. Og jeg elsker ham. Jeg elsker ham. Og vi er kærester. Kan du se den her? Det betyder, at vi er kærester. Hun er fra hende. Prøv her. Ellers prøv at se den sø derovre. Ja. Han kan lide dig, fordi du er tyk. Altså, hvis du kysser med Jonas. Du er tyk, hvis du kysser med ham. Hvis ikke, så er du bare mega smuk. Så er vi bedst venner. Er du med på den? Det er sådan, man kan eat your cake and have it too. Så det er virkelig sådan en... Ja, det er du mega ned, hvis du kysser med min kæreste. Ellers så kan jeg godt lide dig. Ja. Hvis du kysser med min kæreste, så slår jeg dig ihjel, men jeg elsker dig. Vi grinede hele vejen til Liljebyen, hvor lejren var. Min mor kørte ind på en parkeringsplads. Se lige den seje bil, råbte jeg til Karoline. Mm-hmm. Vi steg ud af bilen og gik over til den vildt seje bil. Det var en rød Ferrari. Vi skulle samles i midten af lejren, i midten af lejren, hvor der er en boligplads. Ja. Vores klasselærer, hun er bare klasse. Hun er klasse. Vores klasselærer, Vibeke, sagde, hvem vi skulle dele telt eller hytte med. Hun begyndte,
Chili, Karoline, Lara og Lira. Lara og Lira. Ja, det er okay, forfatteren, der ikke kan finde på flere navn. Lara og Lira skal sove i teltet tæt på skoven. Jeg gispede lettet op. Jeg skulle heldigvis ikke være sammen med Sasha. Hun skulle sove i en af de store hytter ved midten af lejrpladsen. Hun skulle sove med Linda, Silke og Astrid. Vi pakkede ud. Vores telt var ret stort eller lidt stort. Okay. Der var plads til, at fire personer kunne sove der. Der var også et helt skab, som vi skulle dele. Et helt skab? Ja. Inden i teltet? Det er det sikreste sted, Jannik. Ja. Hvis de nu har det er der, jeg har alle mine hemmeligheder. Hvis de har nogle vigtige ting, så kan de lige putte dem ind i skabet inden i teltet, ikke også? Ja, præcis. Ja. Det havde gemt alle mine hemmeligheder. Inden i skabet? Inden i skabet. Om aftenen grillede vi pølser over bål. Mm-hmm. Min blev brændt på, fordi jeg kiggede på Jonas, som sad og snakkede med Sasha. Da vi skulle sove, lagde jeg min halskæde i min toilettaske og faldt i søvn i min varme sovepose. Så er der så en, der har kommenteret. Kapitlet er slut, og så er der en, der kommenterer. Jeg hedder Silke. Er jeg så en af de onde? Blinke smiley. Wink. Er jeg en af de onde? Fordi jeg mangler bare en undskyldning. Yeah. Jeg mangler bare en fucking undskyldning. Jeg er en, der siger onde, så går ud og dræber en kanin. Jeg synes lige nu, at det virker Jonas? Som om, at Jonas og Sasha, de er rigtig meget kærester. Ja. I og med, at siden de blev kærester med, Chili, der har han ikke snakket med en. Men ved du, hvad der også er en ting, der er? Nej. Når man måske er ikke så gammel, så er der også sådan en ting med, at hvis man... Det kan jeg i hvert fald huske fra dengang, jeg gik i folkeskole. Ja. Hvor jeg var kæreste med en, der hed Dorte. Mm. Dengang vi var sådan ret unge. De var unge begge to, det var plus. Ja. De var unge begge to. Altså, jeg blev lidt... Den dag, Dorte drak dus. Jamen, der var det sådan, at så var vi kærester. Mm. Men i skolen... Ja. Der sådan nærmest hverken sådan talte eller hang ud sådan rigtigt. Nej. Overhovedet, der var jeg både at spille fodbold sammen med mine klassekammerater. Ja. Men så var vi bare helt meget sammen efter skole. Ah, okay. Og så var I kærester der? Ja, ja, så var vi sådan, så var vi kærester. Så var vi rigtig meget kærester. Okay. Nej, men du ved sådan, at så var vi egentlig ikke... Jamen, jeg kan godt se det. Ja, at når man er i skolen, så er man sådan lidt, ej, okay, vi gider heller ikke bare... Nej, det er klart. Men du var jo ikke sammen med en, der hed Louise hele tiden. Nå, det er nej, det, Jonas gør. Nå, ja. Nå, ja, det du mener. Han koster det. Ja. Men det er jo fordi, ja, men de kan jo godt have et helt ganske almindeligt platonisk venskab. Ja, selvfølgelig. Det kan også være... Hvad hvis Sasha er en mand? Ja. Det er fordi lige nu, der fik jeg sådan en lille bitte billede af, at måske Jonas han er homoseksuel, og så han prøver på at skjule, at han er homoseksuel ved at have en kæreste, men så samtidig sådan en veninde-agtig fyr. Det tror jeg ikke, du skal regne med, at den her forfatter har kompetencer til at skrive et så spindelvævet narrativ. Det tror jeg ikke. Okay, fair nok. Nå, hvad sker der så, Jan? Det er dig, der skal læse. Nå, okay. Den første sætning, den er satme god. Jeg sov godt i min sovepose den nat. Jeg sov godt i min sovepose den nat. Vi var alle trætte, for vi havde gået sent i seng i aftes. Vi spiste morgenmad ved bålpladsen, selvfølgelig uden bål. Selvfølgelig. Du kan ikke morgenmad på grille havregryn. Idioter. Vibeke, vores lærer, sagde dagsplanen. Først skal vi ud og løbe orienteringsløb i skoven. Bagefter skulle vi ud og bade på stranden, og man måtte hoppe fra en høj klippe. Vi tog praktisk tøj på og fik uddelt kort for hver hold. Man skulle være sammen med dem, som man delte hytte eller telt med. Sådan er det jo altid, når man har en masse børn med ude i en lejrskole. Start lige med at gruppere dem, og så er det bare niks med at snakke med andre. Kun blive de hold, man er i. Ja. Så de kun snakker sammen. Det har jeg lært fra, hvad jeg lærer. Da vi havde fundet de første fire poster, kunne vi lige pludselig ikke finde flere poster. Og manglede seks mere. Vi kiggede overalt. Lier sagde til, at vi måske havde vendt kortet på hovedet. Vi vender og drejede det. Men vi var der, hvor posten var. Vi kunne høre, at der kom nogle, så vi måtte skynde os, så de ikke fandt den før os. Lige pludselig kravlede Lara op i et træ og råbte ned til os. Den er her! Da hun var kommet ned, løb vi videre. Den er her. Posten. I mangler seks. Ja. Den er her. Da vi havde fundet alle posterne, løb vi tilbage til lejrpladsen for at sige, at vi var færdige. Vi var de fjerde, der kom ud af syv hold. Vi blev bedt om at skifte til badetøj. Fjerde plads. Badetøj. Badetøj. Syvende plads. Nøgen. Første plads. Rustning. Ja. Syvende plads. Lærestelt. Mm-hmm. Vi gik ind i vores telt for at skifte til badetøj. Karoline havde en lilla badedragt på. Lia havde en gul og grøn badedragt på. Lara havde en lidt barnlig badedragt på, som var rød med hvide prikker på. Og min var en turkis badedragt med pink skrift, hvor der stod Atlanta. Okay, fedt.
En turkis badedragt med pink skrift, hvor der står Atlanta på. Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor det? Kan vi vide, da vi kom ud på legepladsen igen, stod Sasha i den mest sexede bikini. Er du klar, Jan? Den mest sexede bikini. Det var en leopardtop og en meget lille underdel på, som havde en sløjfe på numsen. Jonas derimod havde lyseblå lange badebukser på. Man kunne se, at han havde sixpack. En, der hed Carlos, havde røde speedos på. Hvad er det her for noget? Hvem er alle de her folk? Fuck, hvor fedt. Ja, han tykker i stedet række, hvor der stod Atlanta på. Der var en, der hed Carlos, han havde røde speedos på. Det er fedt. At, hvem der så ind har skrevet det her, så hun sådan, altså jeg fornemmer, hun er sådan ikke særlig gammel. Ja. Og, de mennesker, der med det, hun er ikke særlig gammel. Men hun lige forstod det der med, at hvis man er en lille smule spansk, ja, så har man sådan nogle røde speedos på. Og så ellers bare olie. Ja, ja. Sololie og røde speedos. Men der står ikke noget sort hår tilbage. Der står ikke noget om, at det er en elev. Nej, nej. Det er selvfølgelig rigtigt. Carlos. En, der hed Carlos. Røde. Det er sådan en klift, der er ved ingen. Hun står også sådan lidt og kigger væk fra, så hvis hun ikke ved, hvem han er, så står han sådan, Carlos. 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 Jeg skal lade jer springe fra klippen. Vi gik ned til vandet og skulle til at gå i vandet. Åh, okay. Så der er jo... Så der er Jon. Sgu der er Jonas. Tak, Nina. Næste kapitel, du er uretfærdig, Jonas. Alle gik i vand, bortset fra Karoline og mig. Vi stod i vandkanten og mærkede på vandet. Det var vildt koldt. Lara kom op til os og sprøjtede vand på os. Vi for sammen, for det var iskoldt. Vi løb efter hende ud i vandet, for hun skulle have det fortjent. Ja. Vi var løbet helt ud, at vandet stod os til halsen, så vi dykkede ned. Det var smadrekoldt. Jeg sprøjtede på Lara lige i hovedet. Vi svømmede til jeg så Sasha og Jonas oppe på klippen. Jeg stormede derop. Da jeg kom derop, holdt de i hånden med ryggen til mig. Jeg puffede til Jonas med et signal om, at vi altså var kærester. Men han vendte sig bare... Det er simpelthen... Med et signal om, at vi var altså kærester. Ja, præcis. Det vil jeg gerne vide, hvad det er. Skubber sig om at pege på halvskiden. Ja, præcis. Jeg vil gerne kende det signal, så jeg ikke kommer til at skubbe til folk ude i byen, og så de tror, vi er kærester. Ja, sådan. En eller anden fyr. Hvad er det sådan, en eller anden måde, man gør det på? Ja. Så man prikker hende lige under skulderbladet, så... En, der giver dig bullshit, og så du skubber ham i brystkassen. Ja, sådan. Så er han sådan, skat? Jeg vidste ikke, vi var kærester. Ja, ja. Og det var du undskyld. Nå, men, med et signal om, vi var altså kærester. Det er vi altså. Det er vi. Men han vendte sig bare om og sagde, hold nu op. Jeg prøver bare at være sammen med Sasha. Hvad du ikke forstår? Ja, helt ærligt. Du prøver altid at sige, at jeg ikke må være sammen med Sasha, men det må jeg ligesom godt. Det er rigtigt. Jeg kan godt forstå, Jonas. Hold nu op. Jeg prøver bare at være sammen med Sasha. Jeg prøver bare at være sammen med hende. Du siger altid, at jeg ikke må være sammen med Sasha. Det er ham, der er kommet og sagt, at vi skal være kærester. Ja, præcis. Prøv at være her. Jeg prøver lige at være sammen med hende. Du kommer bare hele tiden og siger, at jeg ikke må være sammen med hende. Og det må jeg faktisk godt. Det må jeg faktisk godt. Det må jeg ligesom godt. Jeg kunne mærke en varm tåre løbe ned af min kind. Jeg løb ned ad klippen og lige ind i vores telt. Bang, bang, lød det ude fra teltdøren. Bang, bang. Du kan ikke bang på telt. Teltdøren. Hallo? Du må ikke komme ind. Du må ikke komme ind. Hallo, har du overhovedet banket på? Det er fedt, der både er et skab og en dør. Ja, har du overhovedet banket på? Du må ikke komme ind, du må ikke banke på. Det kan man jo ikke. Nej, så bliv ude. Ah. Well played, Chili. Well played, Chili. Karoline kom ind og satte sig ved siden af mig. Jeg græd så meget, at da Karoline spurgte, hvad der var i vejen, kunne jeg ikke svare, jeg bare gråd. Jeg og Karoline spiste mad inde i teltet den aften, for jeg var for sammenknust og sur til at spise med alle de andre. Ja. Var du ikke med at spise? Jeg er alt for sammenknust. Ja, sammenknust. Ja, sammenknust og sur. Fordi, at hun bliver, Karoline, hun bliver siddende inde, og hun får stadigvæk ikke at vide, fordi at hun kan ikke forklare hende, hvor ked, fordi hun er så ked af det. Ja. Og så er det sådan, Karoline, hun er blevet sådan, nu hun sidder og græder i flere timer, så Karoline, hun begynder sådan at tænke, jeg bliver nødt til at få noget mad i hende. Ja, så sætter hun bare så. Hun kan ikke snakke. For han kalder os, hun kan ikke snakke. Hvordan er det et problem? Ja. Karoline, hun sådan prøver at hælde noget suppe i hende. Karoline gik bare ud og lavede, som om hun skulle spise derude, men i stedet tog hun bare to portioner suppe med ind i teltet. Suppe, jeg vidste det. Sup.
Da vi skulle... Da vi skulle sove, lå mig og Karoline helt tæt i vores soveposer. Vi lå og viskede helt til midnat, for Lira og Lara faldt hurtigt i søvn. Jeg forestiller mig, Lira og Lara... Hvorfor er hende og Karoline nu lige pludselig kærester? Det ved jeg da ikke. Lira og Lara forestiller mig, de der to tvillinger med lille hår fra Simpsons. Ja. Nej, ikke dem. De der børn. Nå, okay. Som også er tvillinger. Ja. Det var fuldmåne. Egentligt var det ret uhyggeligt, men vi lå helt tæt og passede på hinanden. Ja. Næste kapitel. I byen. Og det er et dejligt langt kapitel. Den næste dag måtte vi gøre, hvad vi ville. Jeg kunne se Jonas og Mark stå og snakke. Så gik de ind og hentede Sascha, og så gik de hen til vores telt. Hvad vil I med i byen nu, da vi har fri? Sagde Jonas. Allermest havde jeg lyst til at sparke Jonas, men jeg sagde ja. De spurgte også Karoline, og hun sagde også ja. Vi går til en bil. Skal vi ikke tage bussen nu, da ingen har kørekort? Sagde jeg. Jonas himlede med øjnene og låste den røde Ferrari op, som vi havde kigget på den første dag. Okay, Jonas han er stacked. Jeg kan godt forstå, at han er sådan. Jeg må faktisk godt være sammen med Sascha. Ja, det må jeg ligesom godt. Ja, fordi han har sygt mange penge. Og klar, hvor rig jeg er. Jeg er så rig, jeg er blevet ligeglad. Ja, præcis. Jeg er faktisk influencer. Vidste du godt det? Jeg har faktisk 600. Ja, præcis. Hvis jeg siger noget til de 600, men så lytter de. Hvis jeg siger, at de skal... Jeg siger, at de skal unfollow dig. Ja, nej. Nej, Jonas. Du må ikke unfollow mig. Du må godt være sammen med Sascha, hvis jeg kigger på det. Perfekt. Kan du give mig en shout-out? Jonas himlede med øjnene og låste den røde Ferrari op, som jeg kiggede på den første dag. Hvordan låser han den op med en... Altså, med en, hvad, altså har han en... Er det ham, der han, har nøglen? Han albu og en rude. Ja. Skal vi ikke bare tage bussen? Skal Jonas om at løfte bagenden af bilen, så bilalarmen slår fra. Jeg visker til Carlos. Carlos kommer ud. Hvor er Carlos Ferrari? Det er Dondes. Dondes Ferrari. Jeg viskede til Karoline, at det ikke var sikkert og mega ulovligt at køre med nogen, der ikke har kørekort. Kom nu, tøs Per, råber lorten Sascha inden fra bagsædet. Lorten Sascha. Lorten Sascha. Vi sukker og hopper ind på bagsædet. Ah, okay, Sascha. Din lort. Ja, ja. Jeg har spadet en plads til dig på forsædet, Chili, siger Jonas fra førersædet. Jeg satte mig derop. Det ved han sådan... Kom nu, vi tager bilen. Jeg har spadet en plads til dig. Han kørte vildt godt, og jeg blev lige pludselig vildt forelsket i ham. Fuck, han er sej, man. Ja, præcis. Men det er også fordi, lige nu, der har det sådan, som om, at Jonas han sådan, ligesom har sagt sådan, jamen, jeg har stadig en plads til dig oppe på forsædet, for han kan køre for et blowjob. Ja, sådan der. Han kan få noget sygt roadhead. Ej, det er vist fedt, du skal sidde her foran sammen med mig. Ja. Kom nu. Hvor bliver min buks af? Hvor mange firesæders, hvor mange firesæders Ferrari'er kan man få? Jeg tror altid, der er et bagsæde, er det ikke det? Den lille det bagsæde. Måske. I don't know. Han kørte vildt godt og blev pludselig vildt forelsket i ham. Jeg lagde min hånd på hans, som var på gearstangen. Han kiggede på mig. Jeg lagde mærke til, at jeg havde helskeden på. Han smilte. Min mave kildede. Hans hånd var varm og blød. Cirka 16 cm. Ja. Da vi var kommet til byen, råbte Mark. Så er vi her, gutter. Mark, han lyder nice. Okay, godt lide. Ja. Han er fed. Hey, gutter. Så er vi her, gutter. Vi er her, mand. Vi er her i byen. Det siger jeg også altid, hvis jeg er ude og køber mine venner og kommer afsted hen. Så er sådan. Så er vi her. Så er vi her. Jeg kiggede på Jonas, som grinte af Mark. Seriøst, Mark. Du er mærkelig, sagde Jonas til Mark. Vi hoppede ud af bilen og gik over til Karoline. Jeg smilte til hende, men hun forstod ikke, hvorfor. For hun havde ikke set mig og Jonas flirte. Det er derfor, hun ikke fatter det. Hvor kommer den der Ferrari fra? Det håber jeg, det bliver forløst på et tidspunkt. Det håber jeg også. Byen var super flot. Vi gik rundt i 2 timer. Det flotteste var nok kirken, som var lavet af smaral. Hvad er det? Er det smaragd? Er det smaragd, hun mener? Er det ikke en form for sten, en smaral? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, hun mener en smaragd. Hvor fanden er de henne på lejretur? Siden at de sådan kan komme til en eller anden by, de ikke har set før. Og så kan gå rundt og så finde en by. En kirke, der er lavet af en eller anden form for juvel. De er i Odden. De er godt op til Odden. Når man googler Esmeral, så kommer der billeder frem af slanger og agurker. Okay. Og så nogle hjemmehæklede sko fra Pinterest. Da vi havde gået lidt tid, var vi nået ud til havnen. Vi købte en gammeldags vaflis med 3 kugler. Okay. Nej, det er kraftigt med åbenbart rigtigt nok, det man siger. Da vi havde spist den, gik vi ud på en bådebro. Vi gik helt ud på den. Ja. Der var mange flotte og skinnende både. Da vi var kommet helt ud, ville jeg se ned i vandet, for der var helt klart, at der var små fisk. Så altså, sig mig, er de i Spanien, eller er de i Danmark? Hvor fanden er de henne? Der er ikke sådan... De er i Odden, Janik. Ja, okay. Så jeg tog fat i Jonas' hånd for ikke at falde ud over broen og ned i vandet, og så lænede mig lidt forover for at kigge ud over. Lige da jeg så en fisk,
lænede jeg mig lidt mere forover, og så plask, faldt jeg i vandet. Og jeg havde stadig Jonas i hånden, så jeg kom til at trække ham med i vandet. Vi grinte, og vi holdt stadig i hånd. Jeg lagde slet ikke mærke til, at vandet var så koldt, fordi jeg var så smask forelsket Jonas. Det er fedt. Jeg skulle til at kravle op ad en stige, da han rev mig ned og skubbede mig ned under vandet. Hans læber mødte mine. Det er lidt Hans læber mødte mine. Han stak næsten hele tungen ind i min mund. Det føltes så rigtigt, for endelig var han sød og rar. Han stak næsten hele tungen ind i min mund. Ja. Det føltes så rigtigt. For han var sød og rar. Fordi endelig var han sød og rar. For endelig var det han er okay, at du kysser mig nu, fordi du er nice nu. Du har godt nok været en idiot i flere dage, men nu er der nice, så nu kan vi godt snakke. Du er bare sød og rar at putte munden i, ja, præcis, den i munden. Ja, lige stik tungen ind i munden på mig. Vi snærgede. Okay, den er i god. Lang tid. S-N-E-R-G-I-D-E. Snærgede. Snærgede. Vi snærkede. Vi snærkede i lang tid. Åh, jeg snærkede hende. Vi var kun lige oppe og tage luften hurtigt i gang. Han tog mig hurtigt på røven. Det var lidt grænseoverskridende. Men jeg lide ham gøre det. Men så heller ikke mere. Ikke noget mere. Men så heller ikke mere. Men så heller ikke mere. Han kyssede mig igen, mens han holdt mig på numsen, men vi snærkede ikke mere. Jeg svirpede hans hånd væk fra min numse. Efter lidt tid kom vi op på bådebroen igen. Sasha og Ko havde ikke opdaget, at vi havde været væk i lidt tid, men så sagde Mark, hvorfor er I så våde? Men I grinede lidt, og så sagde jeg, vi faldt i. Mark, han er en idiot også, åbenbart. Ja, ja, præcis. Han er nice, men hvorfor er I så våde? Ja. hvad er der sket? Han er nede ved vandet. Han er nede på bådebroen. Ja. Det er også weird, det der med, at de åbenbart har, altså sådan som jeg forestiller mig scenen, så er de ligesom væltet rundt i flere timer. Ja. Eller måske bare 10 minutter nede i vandet, sådan lejet. Hun har kravlet op, og han har skubbet hende ned igen. Og sådan. Og så er de sammen med en masse andre venner, der bare sådan... Hvor er I været henne? Ja. Vi kan slet ikke se, at I er væk. Hvad med det med I er i centrum af den her situation. Fordi det er alle sammen deres venner, dem der er der. Altså sådan, det er jo Jonas' ven Mark, ja, og Jonas' ven Sasha. Ja. Og hvad hedder hun? Chilis veninde Karoline, der er der. Ja. Så når de forsvinder, så er der jo altså sådan en situation, hvor folk de må være sådan... Karoline, hun er ikke venner med Sasha. Hvem skal køre hjem? Ja, præcis, ja. Jamen også det, ja, ud over det, ja, selvfølgelig. Det er bare stået og råst mig og kigget rundt på hende. Ja, ja, ja. Nå. Der er du den nye pige i klassen. Ja. Stod sådan og brændte hende. Ja. Nå. For nu hedder du Askebær. Ja. Det er du er. Næste kapitel hedder Klippen. Yes. Det vi jo kom hjem, slæbte jeg Karoline med op på klippen. Okay, nu skal du høre. Nej. Hun siger, okay, nu skal du høre. Da mig og Jonas faldt i vandet sammen, så ville jeg selvfølgelig op, men Jonas rev mig ned af stigen og skubbede mig ned under vandet, og så snavede vi, og han tog mig på røven. Vi blev begge tavse i lidt tid. Wow. Karoline, var det sådan? Karoline, ja. Du skal ikke spørge, hvorfor jeg har brandmærket i hele ansigtet. Ja. Eller hvad? Hvad? Nå, det har jeg slet ikke set. Prøv lige igen, hvad fanden for? Hvad siger du, der skete? Nå, men så kunne du skubbe ham ned på sådan noget. Hey. Okay, der var omkring 5,5 meter ned fra klippen, så hun landede med et plask. Da hun stak hovedet op af vandet, råbte hun, din gris! Enten hopper du frivilligt ned, eller så kommer jeg op og skubber dig ned. Jeg grinte og hoppede lige ned i vandet. Uh-huh. Det kidlede dejligt i maven. Da jeg stak hovedet op af vandet, svømmede Karoline lige ved siden af mig. Vi gik op af vandet og hen til en af bruserne. Der var en udendørs bruser. Vi smed tøjet og gik ind i bruserne. Vi badede helt nøgne sammen. Da vi var færdige, ville vi have nogle håndklæder på, men vi fandt hurtigt ud af, den havde vi glemt i vores telt. Vi måtte løbe nøgne ind i vores telt. Vi mødte heldigvis ikke nogen. Okay. Was is los? Hvad fanden sker der nu? Hvorfor hedder den falsk kærlighed? Og hvad foregår der? Det er fordi den ægte kærlighed ikke er med en man. Det er med Caroline. Karan og Carlos. Carlos. Nu er der et kapitel mere, der hedder festen. Okay, mere fest. Ja, mere fest. Det blev mørkt, og mig og Karoline var krybet i seng, da Lara kom stormen ind i vores telt og råbte, piger, der er fest oppe på klippen. Jeg sprang op og tog min mørkerøde kjole på, som jeg også havde haft på til Jonas' fest. Ej, helt ærligt, Chili, kan vi ikke bare sove, sagde Karoline, som var lige ved at get lucky.
Ej, kom nu. Ej, vi ligger bare lige. Ej, vi skal bare lige blive liggende her. Ja. Jeg gik over og viskede til hende, at jeg ville med, fordi jeg ville score Jonas en gang for alle. En gang for alle. Så var sådan, hvad så Jonas ikke lyst til at blive scoret mere? Han skal blive så fucking scoret. Det her. Han skal blive så fucking scoret, at hans hoved det falder af. Det ja, præcis. Kan vi bare se. Da vi kom derop, var der slået et telt halvtag op, og der var stillet sodavand, chips og andre snacks op på et bord. Okay, så de er 13. Ja, ja. Jeg gik over til Jonas og spurgte ham, om vi måtte holde en fest. Han svarede bare, ja. Hey, hvad så, må vi holde en fest? Ja, ja, præcis. Jonas, som er lige så gammel som mig, det er dig, der bestemmer. Hvad så? Ja. Det her, hvor der er festen, må vi holde en fest her? Må vi holde en fest her? Han svarede bare, ja, vi har en fridag. Jeg trak på skuldrene, og gik over til Karoline. Og jeg har simpelthen så meget sodamandstømmermand. Ja, jeg er totalt chipsetømmermand. Og ej, jeg ved bare, jeg skal bare ikke blande dip. Det er bare så dumt. Ja, det er bare, når jeg fri morgen. Jeg blander dip og salsa. Jeg får det bare altid så dårligt. Jeg kender faktisk godt det der med, at man kan få det lidt sådan snack dårligt. Ja. Men ikke ja, sådan dagen efter. Kom nu, vi har fri morgen. Ja. Kæft, det er godt. Vi dansede. Emily kom over til os og ville tage en selfie, ligesom til Jonas' fest. Denne gang så jeg bare godt ud. Hallo alle sammen, jeg kører lige ud og køber nogle øl, råber Jonas op fra bordet. Jeg himler med øjnene. Han skal altid være så fremme i skoene. Man kunne høre hans Ferrari starte ude på frappepladsen. Ferrari. Vi dansede videre. Så det er åbenbart bare hans? Ja, det er åbenbart hans Ferrari. Men er de 16 så? Det er hans Ferrari. 17, nej, han har ikke noget kørekort. Men det er jo hans Ferrari. Hvor fanden har han den fra, Jannik? Han har jo kørt derhen så. Nej, fordi den var der, da de kom med bussen. Men der står, man kunne høre hans Ferrari. Han har stjålet den, Jan, så det er hans. Ja. Nå, og hende der Vibeke, hun er bare sådan... Og det er fedt for dig, du har, Jonas. Ja, altså, ja. Det er fandme weird, det her. Så er der øl alle sammen, råber Jonas op fra baren. Okay, skal du ikke have det? Ja, ja. Hvad er det her? Det er sådan telt, halvt tag, der er snacks over det hele. Jonas står på bordet og spiller lærer. Smart. Han er fremme i skoene. Og så lige, hey, jeg henter lige nogle øl. Ja. Fedt, vi bygger lige en bar imens. Ja. Fuck, det er sygt. Råber Jonas op fra baren. Skal du ikke have en øl, spørger Lara og mig? Jeg rynker min pande, men jo tak. Vi går op til baren og snupper en øl. Jeg vidste, at hvis jeg drikker mere end én øl, så ville jeg blive fyld. Så jeg takkede nej, da Lara spurgte, om vi skulle have en til. Lara, der er alkoholiker. Skal vi have en mere? Skal vi have en øl mere? Skal vi have en øl mere? Nej, så bliver jeg fuld. Nå. Hvorfor drikker du så den første? Hvad er det? Drikker du kun én? Nå. Okay, det næste kapitel hedder 2 halskæder. The fuck, Jan. De fuck. Oh, nej. Festen var stadig i fuld gang, da Jonas hvorfor rørte. Er det, at hende lærer, hun ikke gør noget? Hvad er det, der foregår? Hvorfor kan de være på lejretur? De er oppe på klippen. Vibeke, hun ligger... Ligger hun bare og sover? Hun ligger og sutter Carlos et eller andet ja, præcis, det er Carlos. Ja. Nej. Vi skal ikke gå op. Lad dem nu bare hygge sig. De skal lære noget, og du skal lære noget. Du skal lære om anatomi med Carlos. Så du hører dem og få fingre? ja. Okay. Har du hørt om, at... Jeg bliver slikket. ja, det har jeg prøvet. Okay. Har du hørt om penetration? Altså, at jeg tager min tidsmand og putter den ind i dig. Ja, det er jo sådan, altså det er sex. Jeg bare... Du kommer herop til Carlos, du siger, du har en masse børn med, du har en masse fritid, og så du prøver alt det hele. Zut! Så kan du gå din vej, ja. Du skal ikke komme ind i mit tal. Du kan gå din vej nu, ja. Det er fuldstændig lykkelig. Er du med på den? Ja. Åh, ja. 2 halskede. Luder! To halskede. Festen var stadig på en gang, da Jonas vaklede hen til mig. Han var pisefuld. Han tog min hånd og kiggede lidt væk. Så spurgte jeg, er vi kærester eller hvad? Han skimtede hen på Sasha, men svarede hurtigt, ja. Efter lidt tid var festen slut. Ja. Sasha spurgte mig, Karoline, Lara og Emily ind i deres hytte. Okay, ja. De bor i en hytte. Vi gik ind i deres hytte. Var festen god? Spurgte Sasha, imens hun afklædte sig. Det var vel fin, sagde jeg. Sasha tog sin natkjole på og fumlede med noget på hendes hals. Jeg kiggede noget på det. Hun klikkede en veninde, skråstrej kæreste halskæde af, som var man til mig. Eller man til min. Hvad? Du har stjålet min halskæde, råbte jeg til hende. Vel har jeg ej din løgnet, råbte hun tilbage. Åh, nej.
Jeg havde gemt min halskæde i min toilettaske, så hun kunne bare have gået ind og taget den. Jeg spurgte ind i vores telt og kravlede ned i min sovepose. Jeg kunne høre Karoline løbe ind i teltet. Hun lå ved siden af mig efter 5 sekunder. Mm-hmm. Jeg græd og græd, hulkede og hulkede. Mine øjne blev røde, og min mascara løb, så jeg blev helt sort om øjnene. Jeg tænkte på, om jeg skulle gå ud og sige noget til Jonas. Det er fedt, at hun tilegner den der halskæde så meget magt. Ja. Og det er sådan, nu har hun halskæden. Men hvorfor fanden er det ikke bare, altså sådan, hvad er det, hun tænker, hvorfor fanden tænker hun først, jamen hun kunne bare, jeg havde jo gemt den i min toilettaske, hun kunne bare gå ind og tage den. Ja. Hvordan fuck skulle hun vide, den var der? Altså sådan, det er en åndssvagt. Hun løber ikke engang ind og kigger i sin toilettaske, det synes jeg. Nej, præcis, det er bare sådan, jamen, den har hun bare taget, så fuck det, og så ligger hun til at sove. Ja. Og så kommer Karoline, hun er sådan med det samme, hun ind i telt, som var derhenne, så er hun der som flue på papir. Så, hey, så er du ked af det. Ah, ja, drengen, og de er også dumme. Ved du hvad, det ville bare være federe, hvis man bare kunne, hvis man kunne være kæreste med sin veninde, ikke? Hvis for eksempel så en ny veninde, så en ny spændende veninde, der lige flyttede til byen, der er måske ikke som måske er flyttet, fordi at hun, der var mange, der ikke kunne lide hende. Ja, fordi at hun var lidt anderledes end alle de andre piger. Ja, præcis. Og alle de andre drenge. Går du? Nej, det var min sovepose. Det min sovepose. Lige åbent. Jeg har lynet den helt op. Det er sådan, jeg godt kan lide det. Jeg er en fræk lille pølsehorn. Jeg forstår ikke, hvorfor hun antager, at hun bare kan løbe ind i teltet, fordi hun har gemt den i hendes toilettaske. Altså, det er jo et åndsfærdigt resonemang at sige. Fuldstændig. Altså, så, nå, jeg har jo gemt den, så derfor så kunne hun bare finde den. Ja. Altså, hvad fanden? Det giver ikke nogen mening. Jamen, altså, en ting er, at den er gemt, og så hun ikke lige leder efter den. Ja, ja. Og hun går bare ud fra, at hun har stjålet den. Ja. Den anden ting er, at det er, okay, nu har hun stjålet halskæden, og så græder hun helt vildt, fordi at, så hvad, hun kærester med hvad er det betyder? Det betyder jo ikke andet, end at hun har stjålet den, og hun kan få den igen. Det er ikke for at være en idiot, men for mig, der vil mit, altså sådan, det jeg antager, som der selvfølgelig er sket rigtigt, men som man også normalt vil tænke i sådan en situation, det er jo, at Jonas har givet 2 halskæder væk. Ja, ja. Det er det, der foregår. Ja, ja. Det er altså sådan, det. Altså Tilly, hun er jo helt brændt af. Too spicy. Der er meatball. Jeg hørte det meatball. Yes. Jeg sprang op af sengen og løb over til Jonas' hytte. Jeg begyndte at råbe, Jonas! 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 Han åbnede døren og gik ud til mig. Så sagde han, hvad så skat? Skal du have noget? For jeg tænkte lidt, om du vil med under. Okay. Okay, han siger, okay. Hvad, ja, så, okay. Hvad så skat? Skal du noget, for jeg tænkte lidt, om du ville med under død? Okay, ja. Ja. Inden han sagde ikke, skal du have noget? Nej, det var meget læst. Ja. Men han mener, skal du noget, for jeg tænkte lidt, om du ville med under, så det er det, han siger det er det, også. Han vil. Ja, han siger, skal du have noget. Inden han nåede at snakke færdig, gav jeg ham en ordentlig lussing. Han blev forvirret, men så begyndte jeg at forklare. Først, så giver du mig en kærestehalskæde, hvor du siger, at du har den anden del. Så flirter du med mig i din bil. Så snæver du mig i vandet og tager mig på røven. Og så siger du, at vi er kærester, hvilket vi har været lige siden du gav kærestehalskæden. Og du kalder mig skat. Ja, siger han. Men hvorfor har du givet den anden halvdel af kærestehalskæden til Sasha? Råber jeg lige op i hovedet på ham. Undskyld, sagde han. Undskyld, er det det? Råbte jeg. Jeg løb. Åh. Det er falsk kærlighed. Nu er jeg kæreste med Karoline. Nej, hvad hedder hun? Med Sasha. Det er hende, jeg er ikke blevet kæreste med. Næste pil hedder. Vel. Næste morgen blev jeg vækket af Karoline. Jeg tog min neon pink sommerkjole på. Vi gik ud at få morgenmad. Jonas kom hen og slangede sig om mig. Jeg rev mig løs, mens jeg råbte. Hvem tror du er? Han rynkede sine bryn. Jeg løb op på klippen med Karoline lige i hælene. Det er fedt, hun hele tiden var sådan lige bagved. Hun er så hot. Ja. Da jeg havde fortalt hende alt, brød jeg sammen. Hun trøstede mig. Jeg tog hende i hånden, og vi sprang sammen ud over klippen. Og ud af skabet. Vi gik op ad vandet, og jeg gik med raske skridt hen til Sasha's hytte. Helt drivvåd. Ja. Raske skridt. Jeg flåede døren op og gik lige over til hende. Du er ikke den ægte kæreste halskædebærer. Det er jeg. Råbte jeg hende op i fjeset. Du går der Game of Thrones inden. Ja, præcis. Hun ramte tilbage. Det er din halskæde, som er falsk, for Jonas er min kæreste. Jeg mumlede. Nej. Men hun hørte det og sagde højt. Fint. Lad os gå over og spørge ham. Vi gik over til Jonas' hytte. Sasha prikkede ham på skulderen og trak ham ind i hendes hytte. Du bliver nødt til at vælge mig eller Chili, sagde Sasha. Han forlod rummet. Hun kiggede dystert på mig. Han vælger mig med sikkerhed, siger Sasha. Jeg løb ud på stranden. Jeg satte mig på bunden af vandet i vandkanten. På bunden af vandet. Jeg satte mig på bunden af vandet. I vandkanten. Jeg satte mig på toppen af vandet. Ja, præcis. Min kjole flød ud. Den var blevet mørke lyserød. Jeg tog min hænder op til ansigtet og begyndte at græde. Hvad tror du, Jan? Hvad tror du, han vælger?
Åh, den er svær. Jeg tror, altså, der vælger... er jo både, altså sådan, at man skal sætte det helt skarpt op, ikke? Ja. Så det, der han vælger med, det er Atlanta badedragten, eller den mest sexede bikini nogensinde. Ja, med en lille sløjform på numsen. Ja, præcis. Til gengæld, så virker det til, at han har jo allerede halvt inden, har været halvt inden. Chili. Med chili. Ja. Og det ved man ikke, hvad historien melder i den anden. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men Sasha, hun er også sådan, prøv at høre, du kan bare sagtens gå og flytte lidt med hende, der jeg er fucking ligeglad. Jeg ja, godt, det er mig, du gerne vil have. Ja, det er det. Hun virker sådan lidt mere... Hun er sådan mere voksen omkring det. Ja, helt sikkert. Sådan, ja, det tænder mig faktisk lidt, at du sådan... at du lider hende der oven lidt. Ja, det er det. Giv hende lidt. Giv hende ja, lidt, præcis. Smule, ja. Og så kom ind og brug det på mig. Ja. Wow, Jan. Okay. Næste kapitel hedder... Vel nu! Yes. Næste dag vil jeg have dette form for mysterium opklaret. Det er et form for mysterium. Ja, det er det form for mysterium opklaret. Det er det form for mysterium opklaret. For vi havde kun 2 dage tilbage af lejreturen. Jeg gik over til Jonas og Sasha og trak dem med hen i et skur. Med dobbelt headlock. Ja, kom så. Trækker dem. Sig det så! Hallo, hvem vælger du? Sagde jeg til Jonas. Han trak på skulderen og skulle til at gå, men vi holdt ham inde. Mm. Du skal svare nu, sagde Sasha. Okay, nu er det godt. Ja. Mig og Sasha stillede os op og gav tegn til, at han skulle gå over til den pige, han valgte. Det ja. Gav vi tegn til. Det gav vi tegn til. Den gode gamle. Hvordan gør man det? Det er god. Ja. Det er den der, hvad hedder det, fra The Matrix med Morpheus, der gør sådan med hånden, hvor han vifter. Åh, ja. Hop. Ja. Sådan, kom her. Klapper med en hånd. Han tog en dyb indånding. Det samme gjorde jeg. Jeg rørte ved halskæden. Og den har hun fået igen, eller hvad? Nej, men den har hun hele tiden haft. På en eller anden måde, så gik hun fra at tænke, at det sjovlede til, at hun godt vidste. Men vi har ikke fået etableret, at hun har fundet den igen. Så. Nej, det er rigtigt. Okay. Jeg rørte ved halskæden. Både for, at han lige skulle lægge mærke til, at den betød noget for mig, ja. Men også fordi, at det måske var sidste gang, at den rigtigt var min. Ja. Og det kan også være, at den ligger sådan i midten. Ja, præcis. Okay. Det var fedt. Han gik med tøvende skridt lidt frem. Kom nu, Jonas. Der er gået paradise i den. Siger Sasha. Hun kigger på mig med et, han vælger mig blik. Mm. Jeg bed mig selv i læben. Undskyld, Chili. Siger han imens han med undskyld Chili. Ja. Siger han imens han med hastige skridt går over og kysser Sasha lige på munden. Jeg ryster på hovedet. Lige direkte på munden, du. Jeg ryster på hovedet. Hvordan kunne du, Jonas? Siger jeg med grød i stemmen. Jeg løber ud af skuret og ud på klippen. Det blæser op på klippen. Nå, det blæser oppe på klippen. Ja. Det kan ikke, at det blæser op. Der blæser oppe på klippen. Jeg står og svejer i vinden. Min kjole flagrer. Jeg tager min knold ud af håret. Jeg forstår stadigvæk ikke, hvordan han kunne. Han har kaldt mig skat flere gange, og vi har endda snavet under vandet. Jeg tager fat om hjertevedhængen på kærestehalskæden og hiver halskæden af. Jeg kysser den en gang, og så visker jeg. Farvel! Og så kaster jeg den ud over klippen. Tårne strømmer ud af mine øjne. Karoline kommer op, men jeg siger bare, lad mig være i fred, uden så meget at kigge på hende. Hun går ned, og jeg sætter mig... Hun går ned, og jeg sætter mig på kanten med benene ud over. Jeg bliver oppe på klippen helt til solnedgang. Mm. Solen ser trist ud, som den forsvinder ud i horisonten. Alt er stille. Det eneste, man kan høre, er bølgerne, der slår mod klippesiden. Jeg gik langsomt ned mod vores telt. Da jeg kommer derned, stod Karoline ud foran. Har du været oppe på klippen hele tiden? Sagde hun. Jeg nikkede langsomt. Efter 10 sekunds tavshed begyndte jeg at græde igen. Mm. Hun lagde en hånd på min skulder og sagde, det er Jonas. Det er Jonas, der valgte Sasha, ikke? Jeg nikkede. Jeg vil ikke sove her mere, fik jeg stammet frem. Hun sagde, at der kun var 2 dage tilbage, så skulle jeg nok klare den. Karoline tog vores sovepose og lommelygter, så gik vi ud i skoven for at sove. Mm. Vi tændte vores lommelygter, til Carlos. Så vi havde lidt lys. Mm-hmm. Mm-hmm. Karoline faldt hurtigt i søvn, og jeg kunne ikke sove. Jeg kunne høre ulerne hyle. Det var meget mørkt. Det var meget mørkt. Karolines lommelygte gik død for batteri, så jeg besluttede mig for at lægge mig til at sove. Gik ikke mere end 5 minutter, så sov jeg. Karoline havde hul i søvn, men jeg kunne ikke sove. Jeg kunne høre, det var meget mørkt. Karolines lommelygte gik ud, så jeg besluttede mig for at sove. Så gik der ikke mere end 5 minutter, så sov jeg. Så sov jeg. Har du med på det? Den er mega god. Der er også en kommentar her. Den er mega god. Ja, den er mega god. Der er en, der bare totalt ind i det. Jeg vågnede. Nej, hvad hedder kapitlet? Find den halskæde. Åh, hvad den vender? Find den halskæde. Jeg vågnede. Find den halskæde. Jeg vågnede meget tidligt. Først blev jeg lidt forskrækket over, at jeg vågnede i en skov. Men så fandt jeg ud af, at det var fordi, vi var faldet i søvn her. Jeg vækkede Karoline, og vi gik ind i vores telt.
Lira og Lara kiggede træt på os, da vi kom ind, fordi klokken kun var 6.30. Hvor har I været i nat? Spurgte Lara. Bare ude i skoven, sagde jeg. Men din mascara er helt sværet ud under øjnene, sagde Lara. Jeg satte mig ned og begyndte at græde. Lara stormede hen til mig, og så begyndte jeg at græde endnu mere. Skal jeg fortælle det? Spurgte Caroline. Jeg nikkede. Ja, bare så, gør det. Jeg bare fortælle. Jeg kan ikke sige noget. Jonas havde givet hende en kærestehalskæde til hans fest. Så havde de flyttet og kysset, men så opdagede hun, at Sasha havde en mane til. Efter hun opdagede, at der var to halskæder, sagde de det til Jonas, og så skulle han vælge enten Sasha eller Chili, og han valgte Sasha. Lia sukkede. Det var det, Lia hun frygtede. Ja. Det er ikke godt, det her. Jeg rejste mig op og gik over til Jonas' hytte og bankede på. Han kom ud. Nå, hygger dig og Sasha, ja? Spurgte jeg. Sasha stak hovedet ud af døren. Ja? Hvad tror du? Jeg spørger nogen, der kalder på mig. Jeg spadede øjnene op og sagde, det her gør du bare ikke imod mig. Han trak på skulderen og sagde, jo, en skulle jeg jo vælge. Og desuden var halskæden. Den ligger på bunden af havet ude på stranden, sagde jeg. Han himlede med øjnene og sagde, hent den. Hvad fanden foregår der? Jeg løb ned på stranden og sprang i. Jeg svømmede ud til klippen. Det er sygt. Ja. Oh, hent den. Ja, præcis. Okay. Jeg dykkede ned på bunden, men der var ingen halskæde. Jeg svømmede op til bredden og gik op til Jonas' hytte. Okay, hun gør det bare. Straight up. Ja, præcis. Ja. Den var der ikke, sagde jeg, da Jonas åbnede døren. Sasha var tydeligvis gået hjem, for der var ingen, der stak hovedet ud. Undskyld, at jeg ikke valgte dig, men Sasha er klart mere moden end dig. Og så, det er fair. Ja. Det er fair call. Ja, altså, der er helt med. Hun er klart mere moden end dig. Ja. Og så lyver hun ikke, sagde han. Hvad? Hvornår har jeg nogensinde løjet for dig? Sagde jeg så. Aldrig. Men jeg føler, at du er lidt ustabil, sagde han. Hold kæft. Ej, det er sygt. Hun er klar med moden dig, og så lyver hun heller ikke. Hvornår har jeg nogensinde lov for dig? Det har du heller ikke, men du er totalt ustabil. Det virker så lidt. Hvad var det, der skrev det? Det virker som, der er grus i motor. Han lyver over for hende lige nu. Ja, det er fordi, det er underligt, fordi at han har ret. Ja, ja. Altså sådan, det er ligesom om, at forfatteren har skrevet en historie, fordi på en eller anden måde så er det her, som vi altid snakker om med, at forfatteren er hovedkarakteren. Ja, skrevet sig selv, ja. Hun har skrevet sig selv, og så skriver hun på en eller anden måde en sindssyg karakter, men alle de andre karakterer, de handler 100% rationelt. Ja. Altså sådan, det er det, der er så fucking weird. Altså i sådan, den her fordi historie, der er det klart, at Chili, der er sådan helt fucked. Ja, præcis. Ja. Hent den. Og så svømmer bare ned fra bunden af havet. Ja. Svinger den. Og så kommer så sådan, det var der ikke. Jeg kan også ikke finde Jonas. Du virker lidt ustabil. Jeg tror ikke, jeg er interesseret i at være sammen med dig. Hun er klar på måden, og så lyver du. Jeg rystede på hovedet og hen mod klippen. Ja. Ja, okay. Der var noget, jeg lige kom til at tænke på. Ja. Han har to kærestehalskæder, ikke? Ja. Chili har fået et halvt hjerte. Ja. Sasha har fået et halvt hjerte. Ja. Jonas har et halvt hjerte. Men ja, kun, han har da helt hjerte. Han er ikke to halve hjerter, det må han have. Nej, fordi han har jo kun et halvt hjerte, ellers som de andre så tror, passer til deres. Nå, ja, okay. Ja. Det vil ikke være smart. Hvilket betyder, at der er et tredje halvt hjerte. Ja, et eller andet sted, som Caroline har. Som måske han har givet til en eller anden. Ja. Ja. Nej, men det ville han jo ikke have. Så. Nå, ja, okay, ja, det er rigtigt. Ja. Nej, jo. Jo. Ja, det er rigtigt. Han kunne have givet en tredje en væk. Ja, det er rigtigt. Så hvis du har to hjertehalskæder, kan du have tre damer. Det ville være fucking grineren at være taget i, at man havde to halskæder på. Ja. Hvad fanden? Hvorfor har du to på? Shit. Det er din tur, ja. Shit. Jeg skal ikke komme ind i mit tal, jeg har ikke. Okay. Jeg føler, du er lidt ustabil. Det er fandme grineren. Ja. Nå. Okay, det her kapitel hedder Her slutter eventyret Sasha. Nu slår hun ind i hjel. Jeg gik hen imod klippen. Tror du, hun skubber hende ud for klippen? Det tror jeg. Ja. Det tror jeg helt sikkert. Jeg gik hen imod klippen. Da jeg kom derhen, blæser vinden i mit hår. Jeg putter det bag mine ører og går op på klippen. Det var glat, fordi bølgerne havde sprøjtet op på klippen. Mm. Jeg gik videre, men da jeg kom helt op på toppen, mødte jeg to personer. En dreng og en pige. Jeg listede bag et træ for at se, hvem det var. Jeg kunne ikke se det, så jeg listede om bag en sten helt tæt på. Jeg kiggede over stenen. Jeg så sort, langt hår blafre i vinden. Sasha. Det var Sasha. Jeg tænkte over, hvad hun lavede heroppe. Jeg kiggede igen, og der så jeg det. Sasha stod og snavede en totalt fremmed dreng. Carlos. Jeg rejste mig og råbte, jeg vidste!
Hun kiggede direkte. Nej, hun kiggede mærkeligt på mig. Jeg vidste. Du er en løgner, ikke mig. Du gør mig salu, imens du har en anden kæreste. Du får Jonas til at falde for din falske kærlighed. Det er den falske min kærlighed. Ægte. Og hun sagde, det er den hede. Ja. Ja. Råbte jeg, så løber ned ad klimmen i retning af Jonas' hytte. Hvad har du gang i, Sasha? Hvad har du gang i, Sasha? Det kunne jeg høre drengen sige til Sasha. Men hun sagde bare, 2 sekunder. Og så løb hun efter mig for at stoppe mig. 2 sekunder, det tager ikke mere 2 sekunder. Ej, jeg fucker hende op, så jeg tilbage, Carlos. Ja, præcis. Det er fordi, jeg har den kæreste lige skal ned. Ja, fix it. Og så løb hun efter mig for at stoppe mig, men jeg havde gået til løb i 3 år, så jeg var en super hurtig løber. Heldigt. Fedt. Sådan, mand. Jeg river Jonas dør op, løber ind, smækker døren og stiller mig op ad den, så Sasha ikke kan komme ind. Fuck, det er fedt, hun op, Jonas! Sasha sammen med den! Jeg så Sasha snæve med en fremmed dreng op ad klippen, siger jeg. Dørhåndtaget bliver taget i og hiver i døren, men jeg læner mig hårdt op ad den, men så råber Jonas, lad hende komme ind! Jeg gik væk fra døren, og Sasha stormede ind. Det var bare en random guy, siger hun. Ja, klart. Det er derfor, du snæver ham, siger Jonas. Undskyld, kan du tilgive mig? Det er bare en fremmed dreng, jeg har mødt ude i skoven. Ja. Slap af, Jonas. Det er bare en random guy. Det er bare en random guy, jeg har mødt ude i skoven. Ja, man er kun 14 i. Undskyld, jeg er 13 år gammel. Jeg tror godt, jeg ved, hvem der er. Jeg tror godt, lige jeg selv ikke, så du styr på det her pis. Altså, prøv at være det lige selv, du har lavet med hende her, Tilly. Ja, præcis. Nej, aldrig. Også det med, at han lige har sagt, altså Jonas har lige sagt, om du er en løgner. Ah, men det, jeg har aldrig nogensinde lavet for dig. Nej, men du virker sådan lidt ustabil. Ja. Klip til. Ja. Hun kommer stormende ned og siger, jeg har set din kæreste kysse med en dreng op på klippen. Og han siger, shit mand, han køber den, han er. Ja, præcis. Og så er det med, at hun stormer ind, og så bare sådan står og holder døren. Ja. Stiller sig foran døren. Lille, jeg vil fandme høre noget, der sker. Du kysse med en mand op på klippen. Du lader lige Martin Brygman. Nå ja, det gør jeg. Kan du tilgive mig, siger hun. Nej, aldrig i livet, råber Jonas. Jeg stod bare og smilte i hjørnet, for nu fik de endelig fortjent. Døren går op, og den fremmede dreng kom ind. Sasha, hvad har du gang i? Siger han. Intet, undskylder hun. Det dur ikke. Jeg slår op, siger Jonas. Ja. Det gør det jeg også. Løgner, siger den fremmede dreng, som er Carlos. Ja, præcis. Hvad? Slår I op? Siger hun med en trist stemme. Nå. Ja, siger de i kor. Hun begynder at græde, og så løber hun ud af døren med den fremmede dreng i hælene. Det er fedt forfatter, at hun har brug for, at hun lige skrider. Ja. Det er forfatteren, der har brug for, at ham der dreng, han ligesom forsvinder. Ja, ja. Han løber efter hende. Ja, ja. Også selvom han lige har slået op. Ja, præcis. Han er sådan lige bagved. Han skal væk. Ja. Jonas går hen til mig og kysser mig, mens han siger, du må aldrig forlade mig igen. Slut. Det var god. Jeg var godt lide. Ja, det var fint. En rigtig god lejerskolehistorie. Ja, ja, præcis. Ja. Altså, det er ikke fordi, jeg har noget... Altså, jeg kan godt se det der med, at Sasha, hun er sådan utro. At hun er utro. Hun er sammen med en eller anden dude. Ja. Som hun åbenbart er kærester med. Ja. Som bor ude i skoven. Eller som måske har en knallert og kører hen til den der lejerskole. Jeg forestiller mig, at han er sådan en... Ja, ja. Han er måske Orla, 16. Det er Orla Frøsnapper. 17 år, ikke? Ja, det er Orla Frøsnapper, der kommer sådan i lædervest. Ja. Og så bare sådan, hvad så er mega lange ben? Og så, hey, Sasha, du ikke, du løb. Hey, Sasha, hvad er du? Ja, skal du med op på min kværn? Ja, præcis. Jeg har set en drage med 2 hoveder. Så kører han op, og så går de op på klimmen, og så snæver de, fordi Sasha, hun er sådan, jeg har en kæreste her i klassen, det er ikke så godt, hvis I bum, bum, og så går derop. Og det er også fint nok, at, de slår op med hende og sådan noget, på grund af det. Ja. Men jeg synes stadigvæk, at Jonas' resonemang fra at gå fra, hun er ustabil, til den kæreste, jeg har, jeg gider ikke være sammen med dig, fordi du er ustabil. Og så den kæreste, jeg har nu, hun slår op med mig. Så går han bare tilbage til hende. Hvorfor fanden gider hun ud at være sammen med ham? Altså sådan... Hun elsker ham. Hun er... Altså, der er hun elsker Janik, hun elsker ham. Altså, så det er jo helt vildt. Ja, men, hun kører rundt i den samme plade. Men jeg tror, det der er, det er jo, at Jonas han vælger ikke sådan nødvendigvis. Når han siger, hun er mere moden, ja. Så det han mener, hun er mere lækker. Ja, nej, det hun siger, det er, hun er ikke så bange for at tage ved om den. Ja, men også sådan... Hun sviger ikke min hånd væk, når jeg prøver hun på at giver mig hus. Fucking... Så meget cred hos drengene. Ja, præcis. At jeg får lov til at få lave lugtefinger på hende. Hun giver mig uden på bukserne handjobs. Ja. All the time. Seriøst, hun giver mig så meget uden på bukserne. Jeg elsker det. Ja, præcis. Det er det bedste nogensinde. Ja, det er det. Har du nogensinde prøvet uden på bukserne? Det er sygt nice. Og ved du hvad? Chili. Det gør du ikke. Men altså det... Det gør du ikke. Jeg må ikke engang røre ved din nums. Nej, præcis. Men altså, jeg kan da godt se, at det er selvfølgelig meget smart af Jonas, at han sådan går fra at tænke,
Nå, okay, så hende her, der er sådan uden på bukserne, pigen, hun, vi kan ikke være sammen mere, fordi hun er sammen med en anden. Ja. Og så ved man, hvad fanden de hen har været, inden de kommer hen på mine bukser. Altså sådan, hvad hun ellers, hvad for nogle andre bukser, hun rødt ved? Det er jo ulækkert at tænke på. Hvad for nogle bukser, hun ellers rødt ved? Ja, det er det. Og så, men, og så samtidig så hun sådan, men han kunne også godt tænke sig at få noget mere uden på bukserne. Ja. Så derfor så hopper han på hende her, nustabile pige. Ja. Men det kommer ikke til at holde. Nej. Men lige nu, da, altså, han er 14 år gammel, så det eneste, hans liv handler om, det er at få uden på buksen. Ja, præcis. Ja, det er rigtigt. Og så er han sådan set ligeglad med, hvem det er. Ja, det er det. Jeg synes på en eller anden måde, Chili, hun er rimelig loco. Ja, altså, hun var crazy. Loco, men hun er drevet ligesom, af... Ja, hormoner. Ja, ja, fuldstændig. Hun er i hormonernes vold. Nej. Jeg har fundet forfatteren på Facebook. Jeg synes faktisk, det var ret okay. Det skal vi ikke ind i. Nej, nej, nej. Jeg synes faktisk, at det var ret sejt. Jeg synes, vi skal læse noget mere af hende her. Hun er virkelig fed. Ja, det synes jeg også. Skal vi sige, hvad vi ellers har læst med hende? Ja, det kan vi godt. Fordi det er jo ikke sikkert, at folk de nødvendigvis ved det. Nej, det er men hvis I kunne lide hende her måde at skrive på, men I måske ikke har hørt det andet afsnit, ja. Så er det hende, der har skrevet En ven for livet, ja. Som er en hestig historie. Ja. Jeg synes, den her der er jo meget mere dramas. Ja, præcis. Helt sikkert. Det synes jeg faktisk var fedt. Dramas. Jeg synes faktisk, den her der var god. Det er en af de bedre, vi har læst, ja, synes jeg. Ja, helt sikkert. Ja, bare fordi, at der skete noget. Ja, det er det. Og den var til at forstå. Ja, det er det. Man kunne sagtens lave en film ud af det. Så er det sådan en kort film. Det kunne man faktisk. Hvis hun ikke var så crazy. Altså lige skruet ned for chilien. Ja. Måske bare én chili, ikke tre chili. Det er chili. Sjovt. Ja, én chili. Yes, I made a joke. En habanero. Ja, præcis. Ja. Måske ikke sådan en death phantom, eller hvad fanden de hedder. Mere sådan en almindelig jalapeno. Ja, ikke en Carolina Reaper. Nej, præcis. Bare mere lige. Måske en sådan en. Eller en Atlanta. En snack. Eller noget. En snackpeber. Ja. En turkis, hvor der stod Atlanta på. Ja. Den er flot. Nå, Jan, vil du sige mere? Ej, jeg synes, det var nice. Jeg synes også, det var jeg nice. Jeg synes, det var fed. Det var mega fedt. Kæmpe props til hende, der har skrevet den. Jeg vil høre den igen, lige nu. Ja, det vil jeg faktisk. Jeg vil starte det afsnit forfra, hvis jeg var jer. Tusind tak, fordi I lytter med til vores podcast. Vi elsker at læse de her historier, og vi håber, I også godt kan lide at høre dem. Det håber vi i hvert fald, for ellers må I være... Med, sådan med i en eller anden form for tortur, hvor I bliver tvunget til at høre noget podcast, som I hader, hvis ja. I hører det, jeg siger lige nu. Så I tvinger selv. Ja, præcis. Så jeg ved ikke, så går jeg ind og lægge en anmeldelse på iTunes, hvor jeg skriver, det er ikke det, lever på steg. Så ved vi, hvad det betyder. Giv os 6 stjerner, så skriver lever på steg, så ved vi, at I bliver holdt fanget, så skal vi finde jer. Ja. Men også, hvis I ikke bliver holdt fanget, så giver jeg 6 stjerner alligevel. Ja, præcis. Så skriv noget andet. For eksempel... Hvad I synes om det? Ja, ja, det kunne vi simpelthen skrive. Kan I det? Det må I i hvert fald meget gerne, fordi det hjælper os med at blive opdaget af nogle andre inde på den her iTunes, ja. Hvad hedder det, hitlist, ja. Hvor vi faktisk klarer os okay, hvilket er dejligt. Tusind tak til alle jer, der allerede har gjort det. Og hvis I har lyst, så kan I selvfølgelig støtte os på den, der hedder spilderfilm.tier.dk, hvor I kan støtte os med et fast ugentligt beløb, det vil sige et beløb for hver afsnit, vi udgiver. Mm. Det gælder ikke bonusafsnit, og sådan noget, som hjælper os med at lægge serveromkostninger. Men altså, som altid, så er vi jo allergladest for jer, der gider at høre det, og som har lyst til at begynde at skrive ind på vores Facebook-væg, om hvad I synes, og om I synes, det var fedt, eller om I synes, det var nederen, og hvad var jeres yndlingsscene, vil vi helt vildt gerne høre. Ja, for eksempel. Ja, altså sådan noget, vi vil helt vildt gerne diskutere det med jer. Ja, det synes jeg også. Jeg har en god idé. Ja. Jeg ved ikke, om det er en god idé, men det er fordi, det der med, at når folk jeg gad godt, at der var flere, der lavede anmeldelser. Og jeg kan ikke sådan finde ud af, hvad vi skal gøre, fordi vi har lavet det med konkurrencen, som der har vundet, som egentlig ikke har sådan taget fat i os, efter vi har annonceret det. Ja. Men jeg ved ikke, om vi skulle begynde at lave sådan en, både for dem, der støtter os på Tier, hvis man kan se deres brugernavn, og lave sådan en tak til. Ja, eller måske lige nævne alle de folk, der har lavet anmeldelser. Ja, præcis. Ja. Det er måske en ringe trøst ja. for jer. Ja. Men så vil vi gerne give jer et eller andet. Ja, skal præcis. Ja. Altså ligesom sådan en tak til. Det er en god idé. Det gør vi næste gang. Ja, det gør vi næste gang. Næste gang igen. Ja. Ja, næste gang igen. Ja. Kom an på. Ja, det er fordi, vi har optaget pausen. Ja. Men tusind tak, fordi I lytter med. Har I nogle gode idéer til, hvad vi kunne lave? Skriv til os alt det der. Vi elsker jer. Og hvad så, Jan? Take it away, François!